Karoline og Tygo bor på Djursland. Her lever de ikke bare et økologisk, men et permakulturelt liv. Jeg er uddannet biolog, og min mand han er autodidakt plantemand. Han ved alt om planter. Permakultur er at bo, leve og dyrke jorden i et tæt samarbejde med naturen. Med andre ord skal man lukke naturen ind overalt, hvor det er muligt. Man bruger kun naturens biologiske metoder, altså ingen affald eller kemikalier. Permakultur handler således om at sammensætte jord, vand, dyr, planter og insekter i et kredsløb på den mest optimale måde. Der dyrkes afgrøder i flere lag. Træer, frugttræer, bærbuske, urter, planter og svampe. Der kan være 7-9 produktive lag af planter på det samme areal, så alle planterne har gavn af hinanden. Dertil kommer husdyr, insekter, fugle og pattedyr. Det princip ses i Karolines skovhave. Vi har opbygget haven her, sådan, så der er masser af lysindfald til bunddække. Så udover at der er små træer, nogle lidt højere træer, nogle meget store træer på nordsiden, så har vi også placeret bærbuske, sådan at de får alt det lys, som de har brug for at kunne give en masse bær. Omkring alle træer og buske er der så bede med stier omkring, hvor vi dyrker de flereårige grøntsager. Vi har en samling på omkring 200 forskellige arter her. Så de planter, der begynder at komme op her med spædeblade, det er en plante, som kan bruges på nøjagtig samme måde som spinat. Det er en syre, som er meget, meget mild i smagen. Så det er bare lige det spæde. Det her, det er en løgplante, der minder rigtig meget om porre. Og den kan vi høste af om et par uger. I skovhaven går dyrene frit, for at deres ekskrementer kan gøde jorden naturligt. Samtidig spiser dyrene snegle og andre skadedyr. Træerne er også med til at binde kvælstof i jorden, absorbere CO2 fra luften og bladene nærer jorden. Desuden bruges træerne til brænde og tømmer, som her, hvor parret er i gang med at bygge et hegn. I køkkenhaven er det heller ikke tilfældigt, hvordan jorden dyrkes. Her benyttes metoder, som genopretter jordens naturlige næringsindhold. Men det her det er altså forvandlet til en frodig køkkenhave med masser af grøntsager i løbet af foråret. Faktisk om en måneds tid, så begynder tingene at vokse herinde. Vi dyrker det gravefrit. Og gravefrit vil sige, at vi ikke vender jorden, altså vi fræser den ikke, vi vender den ikke på hovedet. Og det resultat har været rigtig, rigtig spændende at se. Et er, at vi har rigtig mange regnorm. Regnorm er med til at forbedre jordkvaliteten. Men også, at vi har fået øget humusindholdet, altså dermed kulstofindholdet i jorden. Så det er spændende at se, at selvom man dyrker grøntsager til en selvforsynende familie, så kan man faktisk stadigvæk have et positivt foderaftryk. Fordelene ved permakultur er for Karoline og Tygo ikke til at tage fejl af. Det er holistisk, så du får set på hele din dagligdag. Hvor er det, at du måske kunne ændre nogle ting for at have en bedre påvirkning? For det er jo meget det, altså, jeg tror mange af os er opdraget med, at vi skal reducere vores negative påvirkning. Men hvorfor ikke vente om at se på, hvordan kan vi have en positiv påvirkning og arbejde med den i stedet for? Selv et lille vandhul, som ser ubetydeligt ud, har en større funktion for genopretning af naturen. Og den her dam, eller vandhul kan man sige, der dyrker vi spiselige vandplanter i. Så der er dunhammer, der var pato, som er sådan en pileblad, der laver nogle spiselige rodknolde. Og her har vi set lidt af et vidunder, for da vi flyttede hertil, der var der, det var sådan en pløjemark for... For 9 år siden, der var der ikke træ her. Altså, det var bare en mark. Og det vil sige, at der faktisk heller ikke var særlig mange dyr, fugle, insekter. Der var ingenting. Nu kan I også høre fuglene i baggrunden, de er kommet tilbage. Det, der skete her, efter vi havde gravet det her hul ud, og der kom vand i det, så gik der en 10-14 dage. Jeg tror faktisk kun, det var 10 dage. Så vi den første vandsalamander padle rundt dernede. Og det var bare fantastisk, hvor hurtigt det kan gå. Efter at man skaber en lille oase, altså så kommer, det var ikke engang en oase, det var bare et vandhul, altså så kommer livet tilbage. Så vand skaber helt sikkert liv. Og med det er der så også kommet insekter. Vi har i løbet af sommeren rigtig mange forskellige insekter, der kommer og drikker vand, og som i det hele taget er tilknyttet, det at der er et vandhul.
Karoline og Tygo er en del af foreningen Permakultur Danmark. De kæmper for at udbrede de permakulturelle principper i Danmark. Visionen er, at vi skal leve i et bæredygtigt samfund i symbiose med naturen. I 2020 havde foreningen 820 aktive medlemmer og 5.374 abonnerer på hjemmesidens nyeste informationer. Den vision deler Karoline. Jeg ville ønske, at landbruget kunne levere varer, som samtidig leverede et sundt miljø til fremtidige generationer. Så et sundt miljø i form af rent vand, ren jord, ren luft. Anders Blok fra Sociologisk Institut på Københavns Universitet forsker primært i miljø- og klimasociologi. Han er skeptisk overfor, om permakultur er fremtiden. Så der vil ske mange tilpasninger og udviklinger også i det konventionelle landbrug, men det vil ikke nærme sig specielt meget permakultur, tror jeg. Det vil snarere nærme sig en mere, kan man sige, effektivitetsorienteret og hvad skal man sige, klimaaftryksbevidst variant af det, vi kender i forvejen. Anders Blok kan fortælle, hvorfor nogle folk lægger deres liv om af hensyn til klimaet og naturen. Fordi det er en måde at udtrykke en praktisk kritik af det omkringliggende samfund og dets ubæredygtighed. Og den kritik er selvfølgelig blevet forstærket i de senere år i takt med, at klimaproblemerne, klimakrisen vil de her folk jo sige, er blevet så meget desto mere nærværende i vores mediebillede og i vores politik og i vores hverdagsliv. Og det skaber en længsel og en lyst hos mennesker, der er meget optaget af de her problemstillinger, til at prøve at handle på dem, også i deres hverdagsliv og deres private liv. Så jeg håber da, at mange af de ting, vi gør, har betydning. Lidt større end bare lige her, hvor der vi bor. Men hvad får folk som Karoline og Tygo personligt ud af det? At selve det ligesom at prøve at vende den her desperation, man oplever om et samfund, der ikke tager de her klima- og biodiversitetskriser alvorligt nok, til en praktisk handling. Det giver folk en masse mening, det giver dem en form for ny, kan man sige, struktur om deres liv. Det giver dem jo dybest set en ny identitet. For parret på Djursland er permakulturen blevet deres livsstil. Døgnets 24 timer bliver med glæde brugt på at udvikle livsværket.